Og vi er tilbage igen! Hvor kom vi fra? Du endelig klarede ham der nighten, efter han fik dig til at ligne en pige 5 gange i trækket. Ej. Så nu er det morgenmand. Vi har klippet ud det. Der er ikke nogen, der kommer til at se det. Eller vil du i Hall of Champions? Eller, ja, den er nemlig ret fed, den her Hall of Champions. Vi kan ikke tage det efter morgenmand. Vi tager morgenmand. Jeg tror, der har været for meget hype til morgenmand. Ja, vi har kørt ham helt op, jo. Ja. Han kan aldrig leve op til noget. Åh, oh, flammer. Kan man hoppe oven på dem? Nej, det kan man ikke. Man kan godt lige punch dem. Au. Fuck you. Så provokerer den, når der er et spil, som etablerer en eller anden bane for en. For eksempel at hoppe oven i hovedet på fjender. Og så kommer der lige pludselig nogle fjender, man ikke kan hoppe oven i hovedet på. Ja, det er så frækt. Og det er faktisk en sygt fed bane, den her. Det synes jeg, du har sagt om alle baner. Faktisk, den her. Lige der, det er min yndlingsbane, faktisk. I de gamle South Park-afsnit, der ville de lave en intro, hvad det hedder, Matt Stone og Trey Parker, hvor de vil sige før hver afsnit, det her, det var faktisk vores favoritter. Det du er med sjov. Det er meget godt, så får man lige folk hypet sådan. Det her, det er faktisk måske den bedste bane. Ja. Det er nu, I ikke skal kigge væk. Hov, hvad han laver jeg? Og selvfølgelig så er du i gang med at fiske. Jeg har slet ikke set det, men du... Jeg har et keen eye for fishing spots. Det må man sige. Du har et keen fishing eye. Ej, ham der igen. Ja, du kan også faktisk indkende med det samme. Ja, jeg gider ham ikke. Okay. Åh, tør du? Ja. Så kraftig en godt gået. Unbelievable. Så kunne det ikke være det. Aaaaah! The prodigy! The crowd goes wild! Yeah. Okay, nu skal han ikke komme. Yes! Og du vil ikke have ham i hovedet? Nej. Altså, her er der også en god tutorial. Nå, det var det sikkert alligevel. Fordi der går ild i dem der, når der er de... Awesome! Hvorfor så du? Er du slads i ham i ryggen? Det var mere, ja, i ryggen. Åh, og den er bare søde. Nå, du vil bruge de store slads. Nej, det er bare ikke. Det er bare, jeg ville bare gøre opmærksom på mit epic, unbelievable gameplay, du ved. Ah. Det er mit casual. Humble brag. Ja, lige præcis. Men du kan da give ham der et stort glas. Nå ja, det kan vi gøre med den her. Gennem det til boss. Ja, det der ene. Jeg tror bare, det gælder for to slag, faktisk. Det er ikke engang så epic. Ah. Det var faktisk ikke pengene værd, Steve. Åh, det går begge veje, og det er sgu da meget fedt. Ja, det er faktisk super fedt. Fuck, det er godt. Det er ikke lige så unbelievable gameplay, det her. Nej. Det er udmærket. Mm. Okay. God start på banen. Ja. Fucking awesome baggrund, jeg lige der mærket det. Hele det der røde, sådan en eller anden kinesisk by tegnet. Ja. Jamen cool. Meget primitivt, men... Det er, jeg tror, det er sådan azteker ting, de går efter. Ah. Åh, dig. Det skal jeg bare væk. Damn, det ser awesome ud der. Ja. Altså awesome på en svær måde. Men det er ofte, ja. Ofte de fedeste baner, dem der er sjovest. Nej, de fedeste baner, dem der er sjovest. De sværeste baner, dem der er sjovest. Ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, den er sådan svær og sjov. Det er svært at sætte finger på, hvad der er, der gør det. Men for eksempel den der vandbane lige vej, den er jo egentlig ikke så epic, som jeg prøvede at sælge den som. Nej. Og hvad skal jeg lige gøre? Det er egentlig rigtigt. Du fik den til at lyde lidt som Mario-banen der på skibet. Det var sådan, jeg tænkte om. Oh, unbelievable. Og oh, fuck. Du blev utålmodig. Hvad står jeg lavet? Sådan. Find dit center. Ind af næsen, ud af munden. Træk vejret. Wax on. My penis. Ja, men derfor... Det kunne jeg lære en del af. Ja. Hops. Ja. Shitballs. Ja, det var virkelig shitballs. Dem her, de er så fucking flabe. Kan man hoppe oven i dem? Ja, det kan man nemlig. Men jeg tror ikke på dem. Hvad skal der ske nu? Det var rimelig at gå lige ud. Whoops! Godt lade. Sådan, du. Okay, så nu skal jeg vist stoppe på den. Nej, hvor dum kan man være. Sådan der. Fuck nu! Hey! Det var ikke det, jeg... Dyb i binderne. Ja, dyb i binderne. Wax on. Jeg skulle lige til at sige, kan du virkelig ikke klare det at hoppe uden den? Det kan du åbenbart godt. Ja. Hvad er det med ham? Jeg hader dem der. Ja. Nu har jeg ikke spillet så ofte mod, det har mere været dig. I lavet! Yeah! Åh, det føles bare godt. Mistede en masse diamanter, men det var det værd. Ja.
Du er alligevel rimelig rig. Ja. Så. Okay, det er mig, der sidder der. Det er der skal du bruge den, ikke? Ja. Der kan du se, hvordan man gør. The Prodigy in Action. Ja. Som de siger ude i byen. The Falling with Grace, tror jeg, de kalder det. Now you see some hands, now you see some likes. Fuck mig. Oh, unbelievable. Ja. Man får ikke et særligt stort hop fra den. Nej, det gør man ikke. Man er nærmest lidt stille i luften, men man får lige nok til at... Ja, det ser unbelievable ud. Her kommer den. Oh! Hvad fanden? Nå, jeg skal måske hoppe flere gange på den, eller... Ej. Jeg fatter simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror ikke, man kan hoppe flere gange på. Men altså, skal man så hoppe på to gange? Jeg tror, det er her. Ja, jeg fatter det ikke. Vi skal lige have den anden der ned i hvert fald. Det skulle man ikke i hvert fald. Nej. Okay, fuck it. Jeg gider ikke det sted der. Det overgår jeg simpelthen ikke. Okay, and I'm back! Åh, oh, hvorfor gik det i stykker? Ah, kom her lige med ned. Åh, oh, det her sted. This fucking place. Run, yeah. run! Ej, det var ikke så galt. Du havde sådan 4 år. Okay, nu bliver det sværere. Ja. Ja, det her, der skal man bare... Det var første gang, du fik det til at lyde så epic, eller hvad? Whoops. Ah, okay. Det gik også bedre. Jeg vil gætte på, at der kommer en tredje. Jeg har spillet nok computerspil til at vide, nu kommer der en tredje, der er meget værre. Ja. Nej, så fuck. Goddammit. Der skal vi ikke ind nu. Ah ja, der kommer den der mindre seje... Magi? Ja, den her. Det er meget cool, men det er sådan en af de der lortemagier, man kun kan bruge få steder, desværre. Men der er jo så mange magier, at man er nødt til at... Der er nødt til at være nogen, som ikke kan bruge det. Det er jo et eller andet, men... Jeg nåede slet ikke at se, at du var for hurtigt. Nej, det er magi. Ja. Men man kan jo så kun ligesom gøre det ved de der... Men det er tydeligt, at der er nogle steder, hvor man har, hvor man bare skal gøre det. Eller hvad? Ja. Der er nemlig... Der er for eksempel den her bonusbane, for den kan man ikke klare uden den magi. Goddammit. Jeg kunne se, der kunne man jo ikke klare det der, for eksempel. Dem er der nogle, der sidder, de er alle sammen optional, ikke? Ja. Det er sådan, at de ved jo godt, de kan ikke rigtig balancere spillet efter, at man skal have en bestemt magi. Ja, det kunne de jo godt have gjort. Det gør de i Super Metroid. Jo, men det er et andet slags spil jo. Der er det, jo det er jo sådan, det er jo måden, du kommer videre på. Det er, finder du, det er et bedre slags spil? Med Super Metroid? Ja. Jeg er glad for, at du spørger. Ja, det burde vi gennemføre på et tidspunkt. Ja, det burde. Men det er noget intens shit at gennemføre Super Metroid. Ja, jeg ved ikke, hvor intens det er, faktisk. Jeg har hørt folk før sige, at åh, jeg synes, det er nemt at gennemføre Super Metroid, så kommer de i gang med det, så ender de med at fare bilen. Ja. Går de i panik og så... Ja. Rimelig unbelievable gameplay. Åh, ja, det er slut nu. Ja, altså, det er jo fucked up nok, Super Metroid.